alvorligste moské i vort lands tusindårige historie. Det vil blive et valg, som bestemmer Danmarks fremtid, hverken mere eller mindre. Et valg, hvor der kun findes to svar, ja eller nej. Jeg er en usselstikker. Jeg har sendt et menneske i døden. Jeg er sikker på, at de vil slå mig ihjel. Alligevel er det utilgiveligt, det jeg har gjort. Skyd ham. En straf er en kugle med mit navn på. De ved vel, hvad man gør med en stikker som det. Jeg kan vælge at vente på min bøddel. Eller forsvare mig. Som en mand.